I dag vil jeg lave en episode 3 i Counter-Strike Source. Jeg er frisk at sige mig. Hej. God idé. Hvad kan man så sjov fyr? Ja, yeah, altså. Virkelig sjov fyr. Oh my god, hey. Det er skidt, jeg ikke synes, at UFK er en af dem. Hold kæft, dude. Er der nogle dybder? Og måske skal du fikse hacken en lille smule. Ja, jeg skal fikse. Prøv nu, stop her. Hey, Andreas, vi tager en kamp igen, hvem der først var... Nej, det gør den næste rundt. Nej, den her, hvem der først var 2 kills. Spiller bare med noget. Nej! Det var mig. Ja. Hey YouTube. Det er fordi at jeg tror også jeg vil lave nogle videoer med Battlefield 3. Så ved I det. Åh ja, Christian. No. Det bliver godt. Ja. YouTube, det var alt for i dag. Vi ses.